og velkommen til den her video. I dag har vi Anker med. Hallo. I dag skal vi spille Brookhaven. Så i dag der skal vi prøve at flyve ud fra verdenen. Så Anker, hvis du lige kommer her med. Jeg er allerede på vej derover. Og se, der kommer nye ting. Ja. Prøv at komme. Det der er den forkerte vej. Jeg snupper dig. Jeg skal Så du med? Så nu kører vi. på den forkerte vej. Nej, det er Derovre, det er ved det blå hus. Ja, herovre. Nej, kom. Det er den her vej. Nå. Jeg vil se. Nå, det var de før. Ja, kom. Kommer du fra filen? Kom nu for helvede. Oh my god. Nå ja, det var de allierede. Men altså, vi skal have et eller andet først. Skal vi ikke lave noget? Jamen, vi skulle ikke lige. Nej, whatever. Kom nu. Jamen, jeg er her. Nej, vi kan... Skal vi ikke lige... Hvordan får man det der røde kort der? Er det der, eller hvad? Hvad vil vi bare... Jeg har en idé. Skal vi ikke bare lige finde et hus og hygge os lidt? Jamen, jeg kigger lige nu. Du har jo det der 3-stjernede, så kan du ikke lige finde det der stjernede? Nej, kan vi ikke bare lige hurtigt gå ned til... Hvad det nu det hedder? Vi kan lige finde et hus. Jeg gider jo ikke ham her politimanden der. Nej, det er sgu ikke. Det er heller ikke en politimand. Det er jeg. Eller en vagt. Det er ikke sådan en overhovedet, altså. Er det ikke lige meget? Kom nu. Kom. Det er lige meget. Okay? Ja. Kom nu for filen. Den der. Så... Hvis der var lidt larm lige før det, så ville det bare lige min mor, der kiggede ind, okay? Okay, så... Jeg tænker, vi finder et hus. Jeg selv om jeg har fuld speed. Ja, det har jeg. Ja. Kæft, jeg kører dårligt. Okay, du er med? Jeg er med. Jeg sidder lige inde i bilen. Ja. Okay. Skal vi... Jeg har måske en lille idé. Ja. Vi kunne... Altså, der hvor jeg plejer at have hus. Det er nok over ved... Det hedder... Her, vi skal lige herop. Jeg plejer at have hus heroppe. Hvad var det, mand? Det ved jeg ikke. Der er en eller anden, der er kommet ind i mit hus. Nå, jeg har allerede... Nå jo, det... Test stjerne. Ja. Tag et eller andet stjerne. Fedt et. Så Ja, bor vi der sammen. Skal vi tage det Du her bestemmer hus? selv. Tænker vi tager det her hus? My god. Ja, det er også. Det er det der, vi havde før også med det der springvand der. Ja, skal vi... Nå, skal vi ikke gå ind i det der hemmelige rum? Skal vi vise seerne det der hemmelige rum? Ja. Så kan vi også lige vise til dem, der ser på videoen, at der faktisk er et hemmeligt rum. Ja, hvis du også selv så spiller det her. Okay, er du dernede? Ja, jeg er dernede. Jeg sætter mig lige ned sådan der. Så vi skal lave det om til et gamerrum, ikke? Ja, så du finder bare nogle møbler frem, og så, ja, det ved jeg ikke lige. Så Du kan også... jeg går lige op her, og så kan du bare, så når jeg kommer tilbage, så er der bare fuld. Du siger til, når du er færdig. Okay. Ja, det skal jeg nok. Jeg tænker måske, vi kunne have sådan en her lige herovre. Jeg skal lige... Har du parkeret bilen ude ved den der bagage? Ja, selvfølgelig. Må vi se her. Nej, jeg låser lige, der kommer nogen ind. Du kan ikke låse det mit hus. Jeg skal nok skynde dig. Ja, jeg skal nok skynde mig. Og vi gider ikke have nogen Ej, gæster. hvad fanden? Nej, nu kom der er en derinde. Jeg kan godt lige gøre noget. Jeg skriver lige. Nej, jeg gør bare lige noget på vandpause. Så det er hun. Kom. Er vi smart? Så altså, jeg er ikke... Okay, den Nå, har du låst?
Nej, det har jeg faktisk ikke. Så Det bare- kan jeg lige hurtigt gøre her. Ja. Okay, så nu Hun lander der. Hun kommer ikke ind, men skynd dig lidt. jeg skal nok skynde mig. Så skal vi have... Hvad skal vi have hernede? Vi kan lave sådan et lille gamerrum. Jamen, bare sæt din computer eller et eller andet. Og så det der ligesom før, hvor der er det der Fortnite-skærm. Ja, det kan jeg godt gøre. Det er fordi, vi lige har sådan spillet før. Ja. Det var fejl. Og så måske stille nogle pizzaer ved siden af eller et eller Og andet. så en Eller en Coca-Cola cola eller automat. et eller andet og en pizza. Coca-Cola-automat kunne vi godt have. Ja. Ej, hvor fedt, mand. Så noget pizza, noget eller noget mad. Noget lækkert Vi mad. kunne have en lille fryser. Ja. Okay, den står elendigt. Nej, ikke der. Sådan der. Okay, nej. Nej, bare ved siden af colaen. Bare ved siden af Nej, vi colaen. stiller den der. Okay. Og så skal vi også have noget her. Der kunne vi også lige have. Kom du ned? Det kommer. Ja. Du skal bare lige 500 kilo, mand. Er det ikke lige meget? Jo. Ja, vi skal bare lige holde øje. Jeg skulle bare lige holde øje med, om der kommer. Det begynder at blive rigtig godt. Ja. Pizza er det hele. Okay, jeg tager lige de der Fortnite-skærme. Ja. Bare på bare 2, så til os 2. Ja, jeg sætter lige en spilkontrol. Ja. Spilkontrol, selvfølgelig. Gamer. Den der. Nej. Ja. Og vi skal selvfølgelig også have tv. Nå, ja, det skal Nej, det der. Ja, jeg ruller nu. Okay, bare lige gå. Skal vi ikke bare lige... Kommer du nu? Ja, jeg er her. Nå, er du? Også. Ej, jeg kan seriøst ikke sætte det til tv ordentligt. Tak, lige. Bare sæt 2. Det ved jeg godt, du skal. Så jeg sætter... Ej, så kan Bare jeg så slette det. Okay. Ja, sådan. Du kunne lave sådan en lille... Kan du ikke sætte det en tand længere ned? Det synes Nej, jeg er det er ikke lidt højt. fint? Okay, så det er en tand længere ned. Der, det er perfekt. Hvorfor danser du? Det ved jeg ikke. Jeg danser imens jeg sidder nede. Nej, så kommer jeg til at slette den der... Ups, den kan jeg lige tage igen. Vi skal også have noget, så spilkontrollen faktisk virker. Det kan være lidt der. Okay, Jeg spiller lige på spillekontrollen. Ja, den kunne stå lige der. Det er bilspil. Fedt! Skal vi have... Den her lige her. Okay, det er så dumt ud. Der er pænt lidt plads. Det var meget bedre, da vi dekorerede det før. Du kan også spille kontrollen lige her. Jeg skal lige få plads til den. Der. Og så sæt lige en mere herover. Herover. Prøv at se her. Lige foran. Der. Nej, der kan vi måske sætte... Et spisebord eller et eller andet. Nej, en robot. Ja. Så det er sådan en, der siger goddag, når man kommer ind. Ja, det kan vi godt gøre. Skal den ikke være lidt større? Den der. Lidt større. Så er der mere? Det tror jeg faktisk ikke. Kan vi have noget på loftet, eller noget lys på loftet, eller noget? Eller noget sejt på... noget sejt maling på væggen, eller et eller andet? Jeg tror, jeg har en lille idé. Eller på lige bag dig. Der er, altså her, over fryseren. Prøv at kigge over fryseren. Der er helt plads. Og fryseren, hvad for en fryser? Der, den der kasse der. Nå, der er masser af plads. Ja, lige... Der kunne jeg måske have lidt graffiti spray. Hvad? Hulan! Der er et eller andet, der Det siger kommer hen. lige om lidt.
Det burde komme lidt nå. Sådan, så er det væk. Der, sådan der. Nej, den Der står står ikke helt Roblox. rigtigt. Sådan der. Eller Den er ikke lidt. helt rigtigt. Der, Roblox. Fedt. Ja, det er bare godt. Det er et fedt sted. Det er sådan et Der var en godt anden, der sted. bankede på. Jeg ser lige, hvem det er. Rolig nu, okay? Nej, du kommer fandme igen. Bare lås døren. Har du Ja, lyst? ja, jeg har lyst. Du står bare og kigger. Gå. Okay, jeg skriver lige gå. Ja. Okay, jeg Gå. Sådan der, nu har jeg skrevet det. Går hun? måske. Så skriver jeg lige. Så, nu er hun væk. Fedt, kom. Fedt. Nu. Kan man ikke tælle? Jo. TV. Så lad os se lidt tv. Okay, det er hun. Ej, okay, skal vi ikke se noget? Ja, så vibe. Ej, okay. Kom. Skal vi... Jeg tænker, vi skal til Hvorfor det. sker der ikke noget? Jeg tænker, vi skal til det med jetflyet nu. Ja, det var faktisk det, vi havde tænkt os at gøre. Så ja, inden du går helt ud af døren, så tænker jeg, så låser vi lige, ikke? Jo. Kommer du? Bare lige lås. Bare lige kom. Okay, 2 sekunder, jeg låser lige hurtigt. Ja. Sådan som låst. Okay, er du klar? Så vi gør. Så kører vi. Ja, jeg skal lige hen. Sådan. Ej, så klemmer jeg. Fuck det. Sådan der, perfekt. Så lukker den selvfølgelig af sig selv, ikke? Jo. Godt. Så skulle vi det, som vi skulle have Ja. som vi har aftalt. Ja, så Det er perfekt. Godt. Så vil jeg den få tænker det lige, der vi røde. skænder det her røde kort her. Hvordan tager man det? Man gør sådan der. Så går vi lige ind her. Kommer du? Jeps, du tager bare stjernen. Men der er åbent. Så tager jeg bare lige den her. Jep. Kommer du i? Yay! Fedt! Så flyver vi. Husk at Jeg vil gerne putte lige have den i en anden farve. Ja, bare militær. Og så skulle vi gøre ligesom sidst. Bare lidt mere op i luften. Og så skal vi bare flyve. Kom, vi flyver Så skal vi se, om vi kan komme ud over det hele. Ja. Det er så dagens mål nu. Ja, så skal vi bare sidde og vente og kigge. Det bliver rigtig fedt. Ja. Kan man ikke flyve lidt hurtigere? Vi kunne måske have lidt underholdning imens. Vi er i Photoshop, okay? Det bliver fint. Okay. Jeg tror, vi er allerede over det, grænsen for vandet der. Ja, om lidt. Så skal vi se, om vi kan... Eller den der, hvor det der vand der. Så skal vi se, om vi kan komme ud. Kan vi? Vi gør Det det. er godt. Ja, Fedt. så må vi bare se, hvad der sker. Ja. Det bliver fedt. Ja, så kan man bare se tilbage. Okay. Skal bare flyve ud i endeligheden. Ja, så skal vi se, om vi kommer frem til noget. Hvad der er en eller anden gravbeskattet. En gravbeskattet. Jeg mener en eller anden kiste med alle de der ting herinde. Ja, det kunne faktisk være fedt, men ja. Vi må se. Jeg begynder at blive træt. Ej, okay, sker der ikke noget? Men vi skal lige se her. Vi er allerede langt væk, så jeg tror godt, vi kan komme lidt. Altså, jeg ved godt, den står stille lige nu. Jeg tror, den er taget tid på, hvor lang tid tirsdagen har været indtil videre. Du ved godt, den vi står har helt stille. fløjet i 1 minut eller 2. Så døde vi. Var det dig? Nej. Jeg kan ikke. Vi døde på grund af, hvad det nu det hedder. Jeg tror nok, vi kom for langt. Nå, men så har vi da prøvet det.
Ja, Skal vi så tage S-toget? Hvor var det nu? Jo, det var så herovre. du skulle ikke derinde. Du er nede i den der bunker, eller hvad det var. En bunker. Bare lige, vi kommer nok også til at vise jer, hvordan, hvor at alle, hvor at alle de hemmelige steder er. For eksempel her, så kan man trykke på den. Så kan man skynde sig den her. Så man herinde under her. Altså, hvis I ikke allerede vidste det. Fedt, ikke? Hvordan kommer du ind i muren, eller? Jo, det. Der kommer noget. Du skal bare prøv at gå hele tiden ind ad muren, okay? Prøv bare at gå ind på muren. Og så gå nu. Nå, det var da mærkeligt. Ikke? Jo, så kan man så være, der var en, der ved, hvordan man kommer derind. Er der ikke noget hemmeligt her, eller du kan gå ind her, eller... Jeg fandt noget! Se! Så Hvad? kommer man herind. Hvor er det? Hvordan kom du... Hvad? Hvor er det? Hvor har jeg? Nej. Kan man ikke... Man kan bare komme rundt i murene. Nå, nu skal vi tage S-toget. Ja, vi tager også tiden. Jeg trykker lige på den grønne der. Sådan, kom. Så skal vi lige ind i metroen. Jeg sætter mig her. Altså, jeg gider sgu ikke at være sammen med dig. Jeg tænker, vi tager kongekronen. Ja, kongekronen. Monique, vi kommer hen til et eller andet sted. Jo, kom. Vi skal ud. Nå, skal vi så se. Hvad er mon der Hvor er det? heroppe? Og vi her. Hvad Det her er vores hus, ja. Er det? Hold da magle et stort hus, hva'? Hvem er det, der bor ved siden af? Nå, det er det der rumhus. Det kommer man bare frem ned i hus. Nå, vi går lige ned og gamer lidt, ikke? Jo. Hallo. Skal vi til at runde af? Eller? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Jeg kigger lige. Jeg skal lige sætte den her. Vi skal lige se noget tv. Ja. Ej, det er fint, at det gider ikke se. Sker ikke så meget. Ej, jeg gider heller ikke se klassen. Ej, det er heller ikke så sjovt. Hvad er det? Copes? Ej, okay, kom. Ja, jeg Kan vi ikke lige trykke ready, så man kan se det? Nej. Er det ikke en film? Nej, på grund af, man kan ikke... Det er et billede, man kan se. Man kan se... Der er en PS5 her. Er det dig, der har sat den? Nå, ja. Fedt, mand. Kommer du? Ja. Kommer du fra helvede? Jamen, skal vi nu ud igen? Okay, jeg tager bare min egen bil. Nej, jeg tager metroen. Gør du? Ja, vi skal jo hen til start igen. Jeg tager et skateboard. Fedt. Hen til metroen. Det er metro. Okay, jeg kommer først. Du skal bare trykke på storbyen. Okay? Storbyen. Okay? Ja. Jeg sætter mig også her. Kom nu sgu. Nå jo, det var bare. Fuck, hvad er det? Hvordan får man det her skateboard væk? Sådan der. Jeg sidder på luksuspladsen. Hvad var det? Hulen! Der er en eller anden, der ligner en hund. Nu gør hun så mindre. Hvordan kan man gøre sig mindre? Du ved ikke det? Han er også politibetjent med sin hund. Fedt. Der er nogle politibetjente i byen her. Jeg tænker... Hvornår kommer jeg ud? Af S-toget. Sådan der. Man skulle bare gå, når man vil. Kom. Så jeg står i byen. Kom, jeg tænker, vi viser et andet hemmeligt rum. Du ved det der. Ja, jeg ved det. Okay, jeg tager lige en lidt hurtigere. Men i hvad? Hvor er du, mand? Kom, Nå, du er her.
Skulle vi gå ind til det der sted der? Men jeg tager lige et løbehjul, så jeg kan køre hurtigere. Ja. Kom nu. Så vi tager lige det hemmelige rum. Hvor Du kan den forkerte vej. der. Ja. Jeg er gået derned. Okay, godt. Skal vi ikke? Hej. Prøv at se hernede. Prøv lige at komme. Jeg ved faktisk ikke, om du ved det. Men her, der kan man åbne for en lille gang. Hvor? Kom. Ej, what? Så er vi hernede. Så kan du tage godt, hvis du gider. Skal Jeg ser lige på politikkameraerne. Kan man ikke sigte? Jeg tænker, vi skal over på den der luksusbåd. Der kan jeg også vise et til hemmeligt rum. Nu går det. Jeg tænker, vi går over på den der luksusbåd, ikke? Ja. Okay. Jamen, jeg kan ikke komme væk fra det her lille sted. Sådan der. Det var med at skyde hele tiden. Det er ikke mig. Jo, det er. Men det er fordi, jeg kommer til den hver gang, jeg skal. Kommer du? Prøv lige så, at du bliver ramt. Kom. Vi skal bare ud. Kom nu. Okay, kom. Så... ham der sagde, hvordan går det? Det var bare lige min far. Jeg skulle lige tjekke. Jamen, nu er jeg også ind i et hus. Ej, kom nu. Kom, vi skal op og danse. Klubben er åben. Ding dong. Dansemix åben. Jeg kommer først. Det er fordi, du har den der lynhurtige en. Ja, okay, mand. Fedt, ikke? Ja, jeg skal lige have 17 år. Det er den seje. Det er helt ud. Det er fedt. Ja. Det kan du bare blive timen. Eller hvad det nu er. Okay, skal du ikke lave noget andet? Jo. Lidt kedeligt. Hvad med... ja... Skal du komme på mærkelig cykel? Jamen, jeg tror lige, jeg tager min egen her. Jeg tror, Ja, skal vi ikke komme på den her mærkelige cykel? Jeg tager min motorcykel. Nej, skal du ikke køre på den her mærkelige cykel? Du danser bare i den cykel. Jeg kan jo ikke. Kom nu. Det virker ikke. Jeg kan ikke stoppe. Når du danser. Ja, jeg prøver også at lade være med at danse. Okay. Nu prøver jeg lidt. Det er nok på grund af den ophører. Sådan der. Ja. Du kan se det godt se. Nej, det kan man så stadig ikke lige. Er det ikke lige meget bare hoppe på den her? Ja, jo. Sådan der. Nej, nu kommer jeg til. Sådan. Nej, den der med den der. Jo, skal du ikke med? Det tager... Ej, hold kæft. Jeg kan ikke engang køre på mere motorcykel. Hold da meget, der er meget speed på, hva'? Kæft, jeg er dårlig til at køre. Ja, også. Man kan ikke dreje. Man kan køre næsten. Jeg er god til at køre. Ej, det er slet. Prøv lige noget. Nej, ikke der. Altså, hvordan kører Kom, vi man skal have baby web. Hvordan hører du det? Jeg har brugt Robux. Ja. Baby rap. Jeg har en idé. Skal vi ikke køre op på Snebjerget? Det er pisse sjovt deroppe.
Jeg skal synes, have en motorcykel. Se mine ben. En mooncabo. Mine ben. Nej. Jeg har en mooncabo. Ej, hold lige. Okay, hvad var det nu? Hvad i helvede står der der? Kan du læse det der? Hvad? Det der. Mike er... Hej drenge. Nej, det går mega godt. Det er godt. Der er Jeg is. kører is. Der er is. Okay, vi laver lige den her færdig. Nå, men skal vi ikke bare køre hjem til vores hus og se lidt fjerner? Og så ja. Jeg tænker, Så tror jeg, at vi har set nok for i dag. Ja, jeg tænker, vi skal til at runde af. Jeg skal lige komme ned. Nej, jeg kan ikke noget. Nå, jeg tager, så jeg skal lige se, Okay, hvad jeg skal kom nu, kom nu. Kom, vi skal lige stå ved siden af hinanden. Så vi kan runde af. Okay, Alle mulige mærkelige biler. okay, så vi vil bare sige tak for i dag. Ej, okay. Vi skulle sige tak for i dag. Ja. Okay, så siger jeg tak for i dag. Ja. Det har været hyggeligt. Når vi ses.